et par klar her. Jeg har tænkt mig at fylde tre Mentos ned i min cola. Sådan. Vi starter med den kolde, det var den jeg havde herover. Er I klar til at se tre Mentos i en kold cola? 3, 2, 1. Dem ned. Prøv at se. Stille. Wow, jeg redder min Mentos, står den. Men tre Mentos her i en varm cola. Prøv at se. 3, 2, 1.